Køb en butterfly og giv en dagsløn til en sygeplejerske i Afrika. Det er konceptet bag tøjfirmaet Payamba, der er startet af 2 unge iværksættere i Aarhus. Vi har fra starten af tænkt, at det giver rigtig god mening også forretningsmæssigt, at man ligesom engagerer det lokalsamfund, vi har dernede. Både ved, at vi ligesom skaber nogle jobs, ved at vi producerer nede på skrædderiet, som så skaber nogle arbejdspladser, men også ved, at vi ligesom sender nogle sygeplejelønninger ned til deres hospital, så de kan få noget healthcare dernede. Renés partner i firmaet, Rasmus Jensen, var i foråret 2014 i Sierra Leone. Her lavede han frivilligt arbejde i byen Masanga, og ideen til firmaet var sat i gang. Det er sådan kommet lidt igennem, at Rasmus var dernede og så også, hvor fattigt landet var, og rigtig gerne ville hjælpe. Og så snakkede vi om det her med, at kunne vi ikke starte en eller anden virksomhed, der kunne udnytte de produktionsfaciliteter, der nu var til stede dernede i forvejen. Og vi begge to var ret store bowties, eller butterfly-entusiaster, så det var ret nærliggende at begynde der. Sidenhen har de udvidet sortimentet med blandt andet shorts. Jamen her ser jeg så vores Payambas varelager, hvor vi har alle vores butterflies, hvor vi har vores pre-ties og vores self-ties hernede. Og man kan se, at de pre-ties de går umiddelbart noget bedre end self-ties, for der har vi udsolgt alle, der ligger på siden. Af hver af vores butterflies, der er der så kun lavet 12 styks, så man er sikker på, at man kun er 1 ud af 12, der har en lignende butterfly. Selvom Payamba gerne vil gøre en forskel, så er det ikke muligt uden at have en omsætning. Derfor er det også vigtigt for dem at spille deres kort rigtigt. Teorien og hypotesen er lidt, at det, at vi har velgørenhed med ind over, jamen så kan vi få noget mere medieeksponering og noget bedre PR. Og selvfølgelig så kan vi også sælge lidt mere på følelserne hos kunderne. Og forhåbentlig genererer vi nok ekstra salg i forhold til at betale pengene, kan man sige, i donationer dernede. Men om det kan løbe rundt og have donationerne, det er der så ikke rigtig nogen, der ved, kan man sige. Altså nu kalder vi det ikke selv velgørenhed, fordi at det er jo en profitvirksomhed. Det er meningen, at vi skal kunne tjene penge ved det også. Men samtidig skal de også få rigtig meget ud af det nede i Sierra Leone. De ved også, at gode vilkår for deres ansatte er vigtigt, hvis de skal få de bedste resultater. Og det, at vi ligesom engagerer lokalsamfundet, det gør, at de bliver mere motiveret for at lave en god kvalitet for vores produkter, som vi kan sælge dem hjemme i Danmark faktisk. Og at de bliver mere engageret for at lave det, vi egentlig bestiller, når vi laver en bestilling nede på skrædderiet dernede. Udover de normale bestillinger fra Sierra Leone, så er der også en gang imellem plads til nogle specielle butterflies. Altså vores flagskibs butterfly, som har den vildeste historie, er jo den, som er produceret af Joseph. Og det her palmeblast bliver simpelthen hentet dybt ude i junglen, hvor han kravler op i en 8 meter høj palme og hakker det her af. Og så går han simpelthen en halv dagsrejse med palmebast på ryggen, som man så tørrer hjemme i sin hytte og fletter kurve, og så i det her tilfælde vores palmebast butterfly. Hvis man køber en butterfly som den her, så får du verdens bedste historie til julefrokosten. Der har været en del udfordringer sådan løbende, synes jeg. Jeg synes, det samme som er styrken i Payamba, det der med unikke setup nede i Masanga, det er også sådan lidt selvfølgelig problemet, at man arbejder sammen med et afrikansk land, som har en helt anden kultur og er vant til at gøre tingene på en anden måde. De er lidt mere løs, kan man sige. De er ikke så stringente i forhold til, at hvis du bestiller 8 pre-tied og 4 self-ties, så kan det godt være, at der kommer 4 hjem af den ene og 5 af den anden. Og det ligger jo nok bare til grund for, at de kommer fra en helt anden baggrund også, hvor man er glad for, at måske man bare har et par shorts på. Og vi andre vi vil gerne have et par shorts, der sidder tæt til, eller præcis som man gerne ønsker det. Men drømmen er meget baseret på, at vi skal udbygge lokalsamfundet nede i Sierra Leone,